Jeg havde en kæreste i mange år. Jeg mødte ham, da jeg var 12 år gammel, en vennegruppe, og hans grænser skulle hele tiden flyttes. Så omkring 9. klasse, der begyndte han at ryge hash, hvilket var noget, jeg havde det rigtig, rigtig svært ved. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor man skulle prøve det. I min optik, der var det noget, der var farligt. I hans optik, der var det noget, der skulle prøves, noget, der skulle søges, noget, der hørte til ungdomslivet. Han havde styr på det, sagde han. Det sagde han ofte. Men jeg var dybt forelsket i den her dreng, så jeg var med. Det var bare ikke hele mig, som var med. Og det resulterede i et stort tab i starten af 3.G. Jeg havde lige fået nyt arbejde, og det var lørdag, og jeg var lige kommet ud af badet. Og var egentlig ved at gøre klar til, at jeg skulle afsted have min første vagt, da jeg blev ringet op af en fælles veninde, som spørger, om jeg ved, hvor han er henne. Og jeg ved det ikke. Jeg må forklare, at jeg lige et par dage før faktisk har taget den beslutning, at vi skulle gå på en pause. For jeg kunne ikke følge med. Jeg gik i 3.G, jeg havde gymnasier, jeg havde studentertiden frem for mig, jeg havde alt. Jeg havde drømme. Men hun spørger, om jeg ikke har snakket med ham overhovedet. Jeg siger, det har jeg ikke i 3-4 dage. Og så siger hun, at han er død. At han har taget sit eget liv. Og den dag, der vendte min verden op og ned. Der er ikke rigtig noget, der har været det samme lige siden. Og hun fortæller det så igen, at han har taget sit eget liv. Hængt sig op på en kælkebakke, hvor vi plejede at være som børn og har været hele mit liv. Det plejede at være et trygt sted, hvor man kunne kælke og lege og have det sjovt. Så jeg ringer til min mor og skal prøve at videregive en information, jeg ikke helt har forstået endnu. Så jeg ringer til ham og siger, mor, han er død. Og hun siger, hvad mener du? Hvem er død? Så siger jeg, han har taget sit eget liv. Hun skynder sig hjem, og da hun kommer hjem, der finder hun mig liggende på gulvet. For på det her tidspunkt, der ved jeg godt, at jeg skal reagere på en eller anden måde. Det er jo normalt, at når der sker noget sørgeligt, så skal man græde. Jeg kunne ikke på det tidspunkt, men jeg tænkte, hvis jeg ligger mig ned på gulvet, så kommer det. Og det gjorde det også, så der fandt min mor mig liggende som 18-årig med på det her tidspunkt en historie, som ingen 18-årige skal kunne fortælle. Og man skulle prøve at forstå det her, at en person, som du har så nær, har valgt at tage sit eget liv. Og vi vidste jo heller ikke helt, hvad som var. Det eneste, vi vidste, det var, at han havde været til fest. Han havde kørt hjem klokken, jeg tror, det var 2-3 stykker, han havde kørt hjem. På hans bil kan vi se, at han har kørt galt. Han havde lige fået en ny bil, som han var rigtig, rigtig glad for. Han havde arbejdet hårdt for det. Han var ved at uddanne sig til mekaniker, så det var jo ligesom hans baby, som han skulle til at istandsætte. Så har han gået hjem, og så har han taget et reb, og så har han fortsat op til kælkebakken. Og det er det sidste kontakt, man har. Så det eneste, vi egentlig ved, det er det, som blodprøverne fortæller os. At han var rigtig, rigtig påvirket af hash. Ekstremt meget. Så hvad end der har foregået op i hans hoved på det tidspunkt, så har det jo været nogle hårde tanker, som gjorde, at han åbenbart ikke ville leve mere.